Hej, nu må jeg lige undskylde, jeg stod lige og så på billedet af mig selv. Nej, nu skal jeg lige. Der er også snart valg, og det er til at vælge sin leder. Men jeg skal lige huske på, at det er mig, der har troet tjeneste hver ved jer i snart 30 år nu. Jeg er god med folket. Hey, det gør du det der. Jeg opretholder orden. Hvem tror du i gang i var? Cykler på fortoget. Fortoget er for mennesker, der går. Ikke for dem, der cykler. Du kan cykle ud fra vejen, ligesom alle andre. Folket elsker mig. Jeg elsker min diktator, Mohammed Hassan. Han er den største leder i verden. Han vil lede os til sejr. Alle lande skal bøje sig i stødet for ham. Jeg vil ære ham og respektere ham, og jeg vil sågar dø for ham. Det garanteres. Hvorfor vælge en ny leder, når I har mig? Mohammed Hassan. Den største leder, der har eksisteret i hele verden. Og husk nu, en stemme for Hassan er en stemme på en lys fremtid.